Hej, så velkommen til den her video, så i dag skal vi til at kigge på Harald Nyborgs katalog 2023-2024. Ja, fyrværkeri. Katalog, ja. Så vi starter med Antonius batteri, 80 skud, helt udmærket batteri. Så har vi Himmelbjerget, også kendt som Stævns Klint. 10 kroner billigere. Ja, det er helt udmærket. Skal det skal jeg i hvert fald have. Hvad kan jeg sige? Ja, og så Dramatic, det har også mistet 20 kroners værdi. Det er helt udmærket batteri. 30 skud, 187 gram krudt. Det er mega godt batteri. Også til den pris. Red Power. Vinkelbatteri. 149 kroner. Det er virkelig godt batteri. Det vil vi i hvert fald prøve at få i år. Så Nero batteri, 260 skud, 1000 kroner. Det er helt i orden. Helt i orden. Så Cosmos. ja, det her det er sgu ikke det bedste. Nej. Det er lige til den dyre side. Og så går det alt for stærkt. Det her det er en del bedre end det derovre. Det er i hvert fald også lidt mere kvalitet. Så det her, det er sgu ikke det bedste. Det kan ungerne skulle lege lidt med. Det er også alt for dyr. Så Milky Way, det er en helt udmærket bundle. Altså, den kan jeg godt prøve, men den er bare lidt for dyr. Der er ikke så mange skud i. Nej, men det er helt i orden bundle. Så har vi Four Seasons. Så har vi Forårs Compound batteri, 140 skud. Helt udmærket batteri. Så vinterbatteri, det skal I bare holde jer langt væk fra. Det er virkelig dårligt. Og så har vi der lillebroren til den her store indover. Så har vi Efterår Compound batteri, 76 skud. Det er helt i orden. Så har vi den her lille batteribundle. Den er udmærket. Ja, den er helt i orden. Four Seasons Compound batteri, 127 skud. Altså 1000 kroner. det er helt fint. Okay. Så har vi den her store bundle herovre. Det skal vi have i år. Ja, det er i hvert fald nogle helt udmærkede batterier og raketter og bombere og fontæne. Det skal vi i hvert fald lige tage og kigge på i år. Okay, så er vi kommet herind. Det her det er et udmærket batteri. Det er sådan, der er lidt for lidt skud i, men det er helt i orden. Ja. Så har vi det her, det er også helt i orden. 400 kroner, 554 skud, eller gram krudt. Det er helt i orden. Så har vi også det her over 600 kroner. Altså jeg har aldrig prøvet de her to. Eller i hvert fald Antonius, den snakker vi om lige før. Der er Nero batteri 260, den snakker vi også om lige før. Så hvis I ikke nåede at se det, så kan I lige gå tilbage i videoen. Så er vi kommet til bombere og thundershot-siden og fontænen. Der er nogle Rundetårn. Ja, det der rundetårn. Måske skal vi have dem i år. Ja. Så vi skal have. Så romantic Dem skal vi have i år. bombere, de er i hvert fald 6 stykker til 100 kroner, det er helt i orden. Så er der Flight Maxi, Flight Mini og Flight Giga. I skal bare holde jer væk fra Giga, det er helt samme størrelse som Maxi. Og altså jeg vil i hvert fald bare hellere have Flight Mini. Ja, Mini. Men ellers så er der sgu ikke rigtig noget heromme. Nej. Så er vi omme på raketsiden. Himmelbjerget har vi snakket om. Ja, Panic Udmærket raket. kugleraket. Det er en helt fantastisk raket. Det er bare sådan en guldstribe, der kommer op. Vi kan lige hurtigt tage og kigge på den. Virkelig flot. Ja. Så har vi Manø kugleraket. 8 styks. Altså det er helt udmærkede raketter til den pris. Så har vi også Fireball kugleraket 10 styks. Godt så mange for pengene. Jeg har i hvert fald hellere råd jer til at tage Fireart end at tage Manø herover. Nå, lad os prøve at komme videre. Så har vi de her bundler heromme. Lidt til den dyre side. Ja, den her det er i hvert fald den dyre side, og det her det er også den dyre side. Det der det er et helt fint sortiment. Men det her, det er nok det bedste. 400 kroner, der er et 9-skudsbatteri, og så er der 18 raketter. 5 fontæner og 2 batterier. Og 4 bomberør. Det er helt i orden. Der kan man sgu ikke klage til den pris. Det skal vi nok have i år. Ja. Så har vi batterisiden. Så der er Dramatic, den har vi jo snakket om. Så har vi Metallic, den skal vi i hvert fald have i år. 61 skud, helt i orden. Hypnotic? Ja. Måske i år. Ja, det bliver vi næsten nødt til. Fire Rail. 550 kroner. Det er lige til den dyre side, men det er helt i orden batteri. 145 skud. Red Power vinkelbatteri, det skal vi i hvert fald prøve at få. Det snakker vi også om i starten. Yellow Power batteri, 20 skud. Det skal vi også have i år. Ja, det bliver vi nødt til. Så Firebird batteri, 100 skud. 500 kroner. Det er helt i orden. Så er der Firebomb. 170 kroner, det er også helt i orden batteri. Så har vi over på den her danske side. Der er nogle udmærkede batterier her. Så har vi en kæmpe fontæne. Fyrkab. 540 grams krudt til 109 kroner. Der kan man ikke klage. Den går op i 3-4 meters højde.
Det er helt udmærket fontæne. Har vi 2 batterier her, de er helt udmærket, og så har vi en fontæne igen. 400 gram, det er helt i orden. Så herom, vi har aldrig prøvet det her, men ja, det er sgu nogle fine batterier. Ja. Ja. Kom til julekrudt, der er ikke så meget at sige. Ja, der kan jeg sgu ikke lige snakke lidt om det. Men mange tak fordi I har set med i den her video. Håber I kunne lide den.